med hovedet, det holder altså bare. Der. Det er okay. Det er lidt godt. Ja, den her gang løsning måske. Det er ikke helt tæt. Det sætter sådan en. Det koster 15 kroner for sådan en. Hvor meget? 15 kroner for en dåse af nede i butikken, ikke? Ja. Kan man også fryse det? Det er en god ting. Ja. Men. Lad den lade.